Hej bloggen. Jeg har lovet at svare på nogle spørgsmål til i dag, og det vil jeg altså starte med at gøre. Og jeg har skrevet dem alle sammen ned her. Og jeg slettede nogle af dem, fordi det er simpelthen så dumme spørgsmål, nogle af dem. Men det kan vi selvfølgelig ikke gøre noget ved. Men sådan er det jo bare. Første spørgsmål. Hvilken skole går du på? Jeg går på Nordborg skole. Og jeg var faktisk rigtig glad for den skole. Eller noget. Hvor gammel jeg er? Jeg er 14, og jeg bliver 15 til den 22. november. Og I må gerne tage gaver. Ej, bare for sjov. Rolig. 3 bedste veninder, det tror jeg er Sofie og Ida og Isabella. Mit efternavn, det er Hansen. Mit fulde navn er Jacqueline Merete Nissen Hansen. Altså, sådan en nisse, der bor på loftet, ikke? Hvem jeg gerne vil ligne? Jeg tror gerne, jeg vil ligne Selena Gomez. Hun er pisse lækker, man er sindssygt. That ass. Og jeg synes, hun har bare sådan en dejlig, rund, lille røv. Den er dejlig. Min dansklærer. Ja, det er så Bjørn. Min dejlige dansklærer. Om jeg har en kæreste? Ja, jeg har en kæreste. Og han er sød. Og dejlig. Ej, ja, det har jeg. Hvor mange søskende jeg har? Altså, jeg har ikke nogen rigtige søskende, men jeg har 2 halvbrødre, og det er Jack og Niklas. Og så har jeg 4 papsøskende, som er Sanne, Nikolaj, Kasper og Daniel. Ja. Hvilken klasse går I? Jeg går i 7. og jeg starter i 8. efter sommerferien. Hvis I ikke kunne regne det ud. Nå, hvad vil du gerne hedde, hvis du selv måtte vælge? Altså, der vil jeg bare gerne hedde Jacqueline. Ja, jeg kan meget godt lide mit navn. Altså, det lyder sådan rigtig nice. Sådan Jacqueline. Ja, jeg kan godt lide det. Det er sådan en dejlig klang i ørerne, I ved. Fuck, man. Ej, undskyld. Kender jeg det, hvor hun lige kommer til at rive ned i sin ørering? Ej, stop. Om jeg har nogle dyr? Ja, jeg har et par stykker. Vi har nogle høns. Så har vi 3 høns. Anna, Lotte og Arne, eller sådan noget, tror jeg, han hedder. Nej, den er død. Så har vi en eller anden. Og så har vi nogle guldfisk, nogle guppier. Ja, og så har vi 3 katte, som hedder Mus, Bittemis og Tiger. Det er sådan en rigtig irriterende kat, Tiger. Det er sådan en, den krasser hver gang man går forbi den. Eller krasser mig. Og så har jeg 2 hunde. Som hedder Gucci og Ossie. Og ja, Ossie, den har damp. Den er syg i hovedet i det. Ikke også? Og så har vi nogle heste. Hjemme med min far. Om jeg kan lide kage? Nej. Jeg er faktisk ikke så vild med kage. Men jeg kan godt spise det. Så skal den virkelig også smage godt. Jeg er mere til sådan noget jalla noget. Det smager godt. Dejligt. Nej. Har du været i bad siden sidste år? Selvfølgelig har jeg været i bad, altså. Nej. Ej, der løg for jer igen. Det har jeg sgu egentlig ikke. Man kan lukke sig selv i svir i øjnene. Nå. Om det pinligt kunne stave til faglig. Altså det er sådan lidt pinligt, jo. Ej, jeg kom til at ramme forkert på tasterne. Hvis I kigger på tastaturet, så er G og V sådan, lige sådan ovenover og under hinanden. Bare luk anus, ikke også? For jeg kan kraftedeme godt stave. Om jeg har fået Ida til at vælge på en cykel på grund af nogle chips. Ja, vi kørte hen fra Netto, fordi vi skulle op og have nogle chips. Og så, så var chipsene bag på mit bagagebær. Og så Ida, hun blev sådan lidt desperat efter chips, ikke også? Og så, så sprang hun bare sådan, hen bag på mit bagagebær. Og så væltede hun. Ja. Hold kæft, var det sådan, så
så vælger hun bare. Ja. Om jeg synes Silas er sød. Bertolli. Ja, du er meget sød. God ven. Ja. Så spørger Anton, om han er dum, hvis han har læst alle de spørgsmål, som de skrev. Og ja, jeg synes, du er snot dum, hvis du har læst dem, fordi der var over 40 eller sådan noget. Og jeg slettede de fleste af dem, fordi at det var sådan nogle dumme nogen, som om jeg havde været, nogensinde havde været så våd nede i trusserne, at det lignede LaLandia og sådan noget. Det er jo totalt lamt op i fjeset. Det bedste skomærke. Ja, det tror jeg må være Converse. Jeg elsker Converse, de er så dejlige at gå i. Ja, så kan jeg også godt lide de sådan lidt høje, så det ikke bare sådan. Og så kan jeg også godt lide de små Converse. Dem ønsker jeg mig faktisk. Mor! Ej. Mit idol. Mit idol, det tror jeg må være Rihanna. S-S-S-N-M-M-M. Eller Justin Bieber. Baby, baby, baby. Oh, like baby, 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 no! Eller Chris Brown. With you. Ej. Om jeg selv synes, jeg er blond. Nej. Godt være dum at høre på en gang imellem, men jeg synes ikke, jeg er blond. Jeg er meget klog, synes jeg. Sådan. Ja. Det synes jeg er. Jeg kan godt finde på at lave nogle dumme ting. Men. Ja, fuck det. Det gør vi alle sammen en gang imellem. Ja, det var sådan set bare det. Altså, så er færdig med spørgsmålet. Det var sådan set bare det. Jeg vil vise. Det var min første video, det her. Så jeg skal ikke tage af alle de fejl, jeg laver. Ja, I må fortsætte en god dag. Mindbloggen!